Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil prøve at vise jer om jeg har gaver i dag. Selvom vi godt har snevejr ude her den 29. marts, men sådan er det jo. Jeg vil starte med lige at vise jer frøene. Jeg har lidt forskellige frø i forskellige størrelser. De ser sådan ud. Af gavefrøene. Jeg tager sådan noget godt sandet jord her. Jeg har blandet sand og sådan noget perlit hedder det, og så almindelig så og prikkelig jord. Men det skal være sådan noget meget tørt noget her, jeg har blandet sammen. I kan også tage det, der hedder kaktusmix og bruge. Det har jeg fyldt i sådan nogle bakker, jeg har. Nogle så bakker her. Og jeg ved ikke, om I ved, hvad gaver er, men jeg så nogle her sidste år. Jeg kan se den 25. i 7. i 17. Og mange af dem er kommet op, ser sådan ud. Prøv lige at vende den om. Mange af dem ser sådan her ud nu. Og det er jo så, ja, de er ikke helt et år gamle, men de er ved at være derhen af. Det sidste er meget nemmere at så, men jeg synes nu ikke, at de er lige nemme alle sammen. Nogle kommer bedre end andre. Men jeg starter simpelthen med at fylde jord i, eller det blandede der. Og så gør jeg det fugtigt i jorden. Ikke så det er pjerstrivende vådt. Men der må godt lige stå lidt vand her i og lige og synke ned. Fordi det er meget tørt. Så derfor er det lidt svært at få vådt. Så hvis I lige fylder dem sådan op og så venter på, at det har sunket. Det ville også være en god idé at hælde vand ned i selve underbøtten her. Eller underskålen, eller hvad I kalder den. Og så lader det simpelthen selv suge vandet op, indtil det er fugtigt. Og når det så er fugtigt, så kan I begynde at så frøene. Men det ser sådan her ud, hvor jeg har det til at skulpe her i. Det ved jeg ikke, om I kan se. Men lige nu står der sådan med vand her i, der lige skal suge ned. Agaver er en forholdsvis nem plant. Jeg har en hel del, jeg har arvet en del af min mor. Dem har jeg ude hver sommer. Og der stiller jeg dem ud i solen, men jeg starter med at lade dem lige så stille vende sig til solen igen, fordi herinde er der ikke så lyst, de står i udestuen nu. Jeg har også nogen til at stå nede i kælderen. De tåler ikke frost, så derfor kommer de ind. Det kan godt være, at der er nogle enkelte arter, der gør, men dem jeg har, gør ikke. Så jeg vender dem over en periode. Nogle gange lægger jeg et stykke filtdug over, så de ikke får direkte, men stille og roligt. Og hvis de kommer bare som plask ud i solen, så får de simpelthen solskader og bliver simpelthen meget grimme i bladene, og så skal I til at pille dem af. Hver forår der omplanter jeg mine, fordi der er altid kommet nye skud, men det kan I se på en anden video, jeg har lagt herinde, om agaver og omplantning. Der viser jeg, hvordan jeg simpelthen skiller dem ad. Lidt hård behandling, men det er nemmest at gøre det på den måde. Og når de overvinder, så skal de stå lyst og køligt. En fordel ved agave, det er, at de tåler en let udtørring. Det er jo en lidt tørkeplante, så de har altså ikke problemer med at stå ude og ikke blive vandet hver dag. Jeg vander mine, når jeg synes, at jorden virker rimelig tør. Der kan godt gå 14 dage, 3 uger, en måned imellem, at de får vand. Hvis det regner utrolig meget ude, så sætter jeg dem lige ind under lidt dække. Altså hvis det er en længere periode, hvor vi simpelthen bare får regn. Nå, det tager sin tid at få det til at suge op her, men jeg har sådan rimelig fået det fugtigt nu. Og når I har suget i vandet i sådan en god halv time eller et eller andet, så tager dem ud af bakken og lader dem stå og dryppe af, før I går i gang. Så jorden er gennemvåd et eller andet sted fugtig. Så skal I heller ikke vande forløbig nemlig samtidig. Men jeg vil tage de små frø her. Og så vil jeg så dem sådan med rimelig mellemrum. Nu har jeg ikke så mange frø, men jeg lægger dem simpelthen ned en og en her. Og lige hvad det er for nogen, det ved jeg faktisk ikke. Det er bare nogle blandede nogen, jeg har fået sidste år. Så vi satser også på, at de godt kan holde i år. Men hvis de står med sådan et par centimeters mellemrum, så er det fint. Så de kan udvikle sig. De er ikke nemmere at få af. Det går. Nu har jeg lagt dem mange på overfladen, jeg ved ikke om I kan se det, vi prøver lige. Men det er de sorte der i hvert fald, hvis det er. Det ved jeg ikke om I kan se. Ej, det kan I ikke. Så tager jeg simpelthen
meget lidt, fordi nogle af dem skal simpelthen lysspire. Så derfor tager jeg bare lige sådan et lag, bare lige drysser ud over dem. Ikke noget særligt, bare lige sådan, at de bliver nogle af dem lidt dækket, og ikke helt, og alligevel sådan. Det er ikke nemt. Men de skal nok... Og så samtidig, så trykker jeg dem lige let til her. Ikke voldsomt, bare lige sådan, at de får ved jorden her. Og det våde her, og det skal de nu godt nok gøre. Og så skal vi lige være sikre på, at vi ikke har nogen frø. Men noget af den stil der. Og så giver jeg dem simpelthen lige, bare lige vand sådan. Ikke noget særligt. Men noget af den stil. Og så går der omkring, altså de første kan spire om 3 dage, men der kan også gå 3 uger, og der kan gå længere tid. Så I skal have tålmodighed med dem. Lige nu her, der sætter jeg dem under i mit drivhus der, sætter jeg dem, og så sætter jeg dem indenfor, hvor de kommer til at stå lyst, og så ved en god varme, altså sådan 18-25 grader, vil de meget gerne stå ved. Og så holder jeg simpelthen øje med, at altså de første 3-4 uger her, der skal I lige holde øje med, at de er fugtige, men det her, det holder altså rimelig længe, hvis man har vandt dem godt igennem. Når de kommer op, så er der nogen, der fjerner plastikken. Det gør jeg ikke, jeg lader dem stå i mit drivhus. Men hvis det er, at I har plastik helt henover, så det ligger tæt på, så må planten helst ikke røre ved plastikken. Så det skal I holde øje med. Og hvis I har plast over, så hold øje med, at der ikke er for fugtigt, der ikke får luftet ud hver dag. Så jorden ikke rådner, og frøene for den sags skyld ikke rådner. Når de nu kommer op, og så har de der cirka 3 blade. Jeg vil gerne mene, at de har en 3-4 blade som den der. Før prikler jeg dem ikke ud i noget større, med mindre, at der ikke er plads til dem herinde. Ellers så lader jeg dem altså stå herinde, fordi så har de det jo udmærket, hvor de står. Så hvis I lader være med at så tæt, så kan de stå der i meget, meget, meget lang tid. Men ellers kan I plante dem ud, når har de der 3-4 blade. Udover deres små lille kimblade der. Og en anden ting, I skal passe på, de tåler altså ikke frost. Så det skal I simpelthen lige være... helt sikker på, at de ikke får. Nogle af dem kan godt tåle et par grader, men det, så er det fordi, de har stået ude hele sommeren. Og så til efteråret, så de er vant til at stå ude, så kan de godt tåle et par grader. Men hvis de lige bliver sat direkte ud i det kolde, det kan de altså ikke tåle. Og det samme det der, med, som jeg fortalte om med solen, at man lige skal vende dem til det. Men ellers, hvis I har spørgsmål, så skriv herunder, eller gå ind på min hjemmeside, mettemarup.dk. Så kan I stille mange flere spørgsmål. Der står også meget mere om den derinde. Jeg skal lige lægge et link om til direkte, hvor det står henne. Okay, kan I have det godt? Hej hej.